Welcome back. Så er vi i Sverige. Proper Sverige. Og er der dumt, der er mange myg. Og der er fuck, man. Nej, var der mange myg. Det er harm. Det er svært, det her. Jeg tror de myggenet, jeg har købt, kommer til at være altafgørende. Det er lifesaver. Lifesaver. Fully a lifesaver. Other than that, lang køretur. Ja. Lifesaver. De giver selvfølgelig ikke taget en med til mig, fordi det er den slags den han er. Gør det en lille til dig. Er de oppe i hovedet på dig? Hvad for noget? Er de helt oppe i hovedet på dig? Ja. Nej, det er ikke så slemt. Jeg har brugt en masse af det her altanlort, men jeg synes ikke, det virker. Jeg tænker på, at du får gang i det skide bål der. For at se, om det gør noget. Det er ikke en dum plan. Så god er den altså heller ikke til at save med den her. Jeg tror, den er røvdårlig at sørge med den der. Det føler jeg også, jeg sagde. Nicky har fået nyt udstyr. Nicky, vis dem dit udstyr, homie. Bam, boy. Fuck you up, bro. Fuck you. Oh, we fucking kill you, you bitch. Show them the other shit, homie. Little rip. Yeah, boy. Get that shit. He's gonna fuck you up with this one, too. Man, he's gonna fucking murder your ass. Yeah, wait a second. Yeah, let's get out there. Come on. Usually it's, there you go. There you go. Okay, they couldn't see what it is, though. Yeah, it's a nice little tomahawk. Yeah. Nicky will murder that ass. Murder that ass. Oh, and check what I made. You får mac and cheese. Mac and cheese. Not bad. Det er faktisk ret godt. Det er mac and cheese. Kraft mac and cheese. Goddamn, koster ingenting på Amazon. Super god handel. So good. Well, you're gonna have me excused. Nicky's gonna go do the fire. Fire starter. I wish Nicky would have brought me a goddamn mosquito net, but hey. Nej, det går nok. Nej, fordi jeg ved heller ikke, hvor den er. Hvor den er? Nej, jeg er ikke helt sikker. Fucking nice. Ja, jeg kan godt forestille mig, at den ligger. Jeg tror, jeg søger ned og henter dem lige om lidt. Ja, jeg var faktisk at tage din hjelm på, for at få lidt, sådan få den lidt ud, ikke? Skal der en hat på? Har du en kasket eller Nej, noget? jeg har ikke nogen skidt, jeg har ikke noget med til hovedet. Ja, det. Så vil jeg komme med og tage din hjelm på, når det er. Nej, men jeg går ned, og så kan jeg bare tage det med til dig. Gør du det? Ja, det gør det. Du skal ind, min ven. That's just the kind of guy I am. Du har også lige en for en lille Carlsberg i dig. Casino. Still with life. Ooh, and check this. Got something really cool now. Look at this. Now I know what you're thinking. Matthias! Det er jo bare en e-cigaret. And that's what it looks like. That's not. No sir. Det her er en weed pen. Ganjana, det er CBD, stærk CBD, THC CBD. Check it. Not a lot of smoke, but it hits. Yeah, it's like a cute little taste about it too. Der er så mange fucking insekter, I forstår det ikke? Nej, hvor er det nødtur. Hvad kan man gøre, mand? Nicky er i fuld sving og laver bål. Hvad? Jeg tror, det er respektløst at gøre, bro. Tror du det? Ja, det synes jeg. Okay. Fordi for evigt så forpurrer du det område nu med dit brandmærke. Der vil altid, hvis du gør det, vil der altid være... Det var farligt, det var med det, jeg tænkte. Det var farligt. Nej, det tror jeg ikke, det er. Men jeg synes ikke, vi skal gøre det. Jeg synes, vi skal holde den natur, som den er. What the fuck? Damn, it's good stuff. What I did is, I take a little bit of bacon. Right? Let's do this. So I take a little bit of bacon. So I fry up first. Once it's done, I deglaze it with a little bit of beer. You know, it brings out a little bit of flavor to it. And then, once the mac and cheese is already done and everything's mixed in, pour that shit in, you know. Ooh,
Nice beer soaked bacon. Stir it all together. Cheese on top. Let it sit in the pot. Melt the cheese. Wham bam boogie. I'm a pretty good cook. In like a drunken, not very good food style. Just ask Nikki. Nikki! Er jeg en god kok? He said yes. Oh. Jeg tror slet ikke, vi har vist jer, hvor vi er. Faktisk. Kan jeg næsten se. Det er sindssygt. Ja. Pretty crazy. Det er brått faldet. I kan se alle de fucking insekter, der er her, mand. Nej, hvad er der mange insekter. Gider det ikke, det pis. Hvad så, Nikki? Nej. Jeg tror, vi fanger jer senere. Når vi er i gang i bålet og slapper lidt af og sådan noget.